Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal mig og Emilie lave en how to make a nip napper. Det du skal bruge er et papir, eller to, og en saks, en blyant og en masse farver. Lad os egentlig bare komme. Vi starter med at have vores papir lodret. Tag det ene hjørne og fold det herned. Lad os egentlig bare gøre det. Nu skulle de gerne se sådan her ud. Så ja, lad os egentlig bare lave næste ting. Næste ting er, at du klipper langs det her stykke, så du får en trekant. Næste ting er, at du skal folde den op og folde den på den anden side. Ja. Så egentlig bare gør det. Så skal vi gerne lige lidt et drag og have et kus. Så skal det egentlig bare. Næste ting, det er egentlig bare, at du skal folde de her i midten. Og det skal vi egentlig bare gøre nu. Så skulle de gerne se sådan her ud, og så skal man vende dem op og folde spidserne ind over midten. Så skal du egentlig bare se sådan her ud, og så skal du egentlig lige folde dem sådan, at de gør sådan her. Og så skal du egentlig bare lige sådan rigtig tryk pres, ikke? Og så skal du folde dem ud igen, og så skal du prøve at se, om du kunne få det der. Så bare lige gør det et par gange, det her, indtil du sådan lige tænker, at det er nok. Så det skal vi bare gøre nu. Så har vi lige lavet vores nip-napper, og du skal selvfølgelig huske at gøre det på begge sider og presse på begge sider, som vi viste før. Det glemte jeg lige at sige. Yeah. Men så skal vi egentlig bare farve her, og der og der. Og så lave en masse tal. Lave en jule-en, så det skal selvfølgelig være nogle julefarver eller nogle juleudfordringer eller sådan noget. Så lad os egentlig bare gøre det. Det var egentlig, at vi skulle have taget julekugler. Men så tager vi lige på den her måde. Du mente, du skal vende sådan her, men så ligner det egentlig bare balloner. Det er også noget, man kan. Det er noget, vi kan lære i til næste gang. Og så har vi skrevet tal, og så selvfølgelig så skal man også lave sådan nogle konsekvenser, eller hvad det hedder, her. Men, det tænker jeg egentlig bare, at vi gør på et andet tidspunkt. Det var altså den her video, så vi siger bare.